kiss for you. Goddag her. Skulle du blive hjulpet med noget? Hvad laver du? Ja, jeg gik Tror du bare, du kan gå igennem? Ja. Det kan du også godt. Tak Emil, og velkommen til jer derude til den her video. Til jer, der nok har fulgt med et stykke tid, ikke også? Så kender I nok det her sted her. Ikke også, Emil? Ja, vi synes bare, det kunne være rimelig hyggeligt at så prøve at optage herindefra igen. Ja, og hvis I kigger på mit kort her, så kan I simpelthen se, at vi er i din land. Hej. Nå, det er Buddy. Bobby Tobin. Jeg har skrevet lidt mere om faktisk herinde. Han skulle være super flink. Og faktisk så har vi... har vi næsten ikke i hver video eller sådan noget haft en, der fulgte os rundt og sådan noget? Hold da op, Emil. Ja. Nå, men til jer, der er nye til den her video, så er vi faktisk i en verden, som skulle være Disneyland i Minecraft. Og det er det fedeste nogensinde. De gør så meget ud af det, og I kan prøve at se her. Det her, det er indgangen, ikke også? Der er computer, der er det hele. Der er en skraldespand. Og ikke nok med det, så kommer vi altså til at prøve nogle forlystelser. Men ja, før vi lige giver os i kast med det, så skal vi lige nævne Jonas Dam Olsen for at subscribe til vores kanal. Og hvis du derude ikke har subscribet endnu på vores kanal, så gør det da lige, ikke også, Mikkel? Ja, gør det lige. Og vi har faktisk oplevet, at YouTube, de har lavet sådan en bug eller sådan noget, hvor at den bare fjerner en masse subs fra os og sådan noget. Det er ret mærkeligt, men vi håber, ja, altså, hvis nogen af jer derude oplever, at I lige pludselig ikke subscriber til os, så er det altså YouTube, der er lidt dum. Ja, lige præcis. Ej, prøv at se det her. Det er ret cool. Nå, men der er faktisk sket nogle ændringer herinde siden sidst. Prøv at se, der er kommet bord, eller der er kommet sådan nogle bænkesæt og sådan noget, som man kan sidde i. What? Det er cool. Er det ikke det, Emil? Hej, Mikkel. Goddag. Okay, så sidder vi lige der, tre på række. Og så er der kommet alle mulige fede ting. Okay, det her, det er en Mickey-hat. Og det der, det er en Captain Jack Ears. Der er bare alle mulige nice ting. Okay. Men i hvert fald, hvis I ikke lige ved, hvordan man subscriber til vores kanal, så kan I se nede i venstre hjørne, hvordan man gør. Man trykker altså bare på den der røde knap og på klokken. Ja, lige præcis. Så ja, gør det. Det vil gøre os super, super glade. Men Emil, jeg har fået... Ej, vent, hvad? Er der en vogn derovre? Der er en bil der. What? Nej. Popcorn. Nej, okay, det er en popcornmaskine. Okay, vi skal helt klart have popcorn, Emil. Hvor er der popcorn henne? Popcorn. Giv os popcorn. Popcorn. Giv os nu noget popcorn, du. Popcorn. Pop. Nå, Mikkel, jeg tænker altså, at vi skal... Øj, han giver smak her. Okay. Ej, tak. Tak, Bobby. Okay, skal vi prøve at spørge Bobby, om han vil vise os rundt? Bobby. Bobby. Can you show us some cool... hvad hedder rutsjebaner? Rollercoasters. We record for YouTube. Haha. Så må vi se. Øj, han har lige gjort sådan. Mikkel, hvordan det staves? Ja, jeg ved godt. Sådan der. Jeg ved godt, at rollercoaster staves sådan. Han ved godt, hvad jeg mener. Ikke også, Bobby? Yes, det ved du. Og det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Det er det da. Det lige præcis. Og vi håber i hvert fald, at de synes, det er rart. Han skriver sure. Okay, så det vil han gerne. Super, så lad os følge efter Bobby. Det er faktisk lidt ligesom første gang, vi var herinde eller sådan noget, hvor vi bare mødte en flink gut, som bare viste os rundt. Det er sådan ret cool egentlig. Og I må da gerne, hvis I har været i Disneyland før, så skriv det dernede i kommentarfeltet. Wait, what? Her er hele Disney-slottet? Okay, nå. Mikkel, kom nu. Ja, vi bør nok følge efter. Han er en hurtig gut, ham her. Ja, det må man da sige. Åh, ja, men det er bare en af de fedeste servere. Altså, okay, han er ret hurtig. Minecraft, den er også fed, ikke også, Mikkel? Ja, selvfølgelig. Ja, helt klart. Og hvis I ikke ved, hvilken server vi snakker om, så er det vores egen Minecraft-server, som vi spiller på og optager på nogle gange. Yes, så hvis du derude godt kunne tænke dig at komme ind og spille med os nogle gange, så kan du join vores server. Ja, lige præcis. IP'en står oppe i højre hjørne i hvert fald. Det er bare minecraft.dk, og den står også nede i beskrivelsen. Yeah, lige præcis. Jeg ved ikke, hvor han er på vej hen. Altså, jeg kan huske, vi har i hvert fald prøvet sådan noget som... Er det Star Wars, vi har prøvet, Emil? Og så har vi prøvet... Ja, det var mega uhyggeligt. Ja, det var det faktisk. Vi startede ind i sådan en biograf, og så blev vi ledt ind i spillet. Eller ind i filmen og sådan noget, tror jeg vist. Okay, han venter bare overhovedet. Så var det bare lige pludselig. Ej, what? Der sidder den der kat der. What? Okay, det er ret cool.
Der er simpelthen sket så mange ting siden sidst. Ej, et dansegulv. Ej, nej, det er tekopper. Tekopperne. Jamen, det er også næsten det samme. Can we try the teacups? Nej, okay. Nej, okay, vi prøver lige her først. Vi prøver lige her først. Hvad er det her? Haha, jeg snyder, Emil. Der er en, der snakker til os. Emil, hop i. Jeg vil sidde forrest. Oh, ej, Emil, han siger, vi skal slukke kameraet. Vi optager det bare sådan i skjul. Ikke også? Ja, vi gør. Åh, nej, det er okay. Emil, kan du se mig? Ja, hvad er det, du har i hånden der? Ikke noget. After this, we can ride teacups. Yay! Ej, han er også super flink ham her. Jeg ved ikke, hvor meget jeg lige kan se her. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke har sat lys. Nu begynder det at blive mørkt. Kan du høre det der? Åh nej, det her, det er sådan, hvor man bliver trukket op, og så går det bare. Prøv at se. Okay, Bobby, han har sat sig næsten bagerst. Har I prøvet sådan en rollercoaster før, hvor den går på hovedet og sådan noget? Ej, Emil, det håber jeg ikke, vi skal. Ej, det tror jeg faktisk ikke, man kan i Minecraft, Mikkel. Det er måske faktisk en opdatering, de burde kigge på. Ja, I gør. Ja. Åh, Gud. Ej, der er diamanter. Ej, jeg vil have dem. Åh, prøv at se der. What? Ej, nej. Emil, der er en isbjørn. Tænk. Øj, den så sød ud. Hvad synes du det? Eller det var faktisk sådan et monster-agtigt lignende ting. Okay, vi kommer ind i noget kulde her, kan vi se. Og ja, til jer der ikke har set de her videoer af os før, så kan det da godt være, at vi skulle prøve at hoppe hen i Pirates of the Caribbean rollercoaster, eller Star Wars rollercoaster, eller sådan noget. Der er i hvert fald en masse, der, jeg ved, jo, der er. Og så kan I se vores første video. Ja, yeah. Lige præcis. Det er godt, Bobby, at du er så godt med. Hvorfor vil folk bare vise os rundt herinde? Det er fordi, Mikkel, at vi er... Vi er, det ved jeg. Og der er sådan en... What? Det er nice. Mikkel, hvor er kameraet? Plejer der ikke at være kamera? Jo, jeg ved ikke, hvornår vi skal smile. Smil! Åh, ja, der! Ej, det var bare sådan en monster der. Melon seeds. Okay, det giver ikke så meget mening, men vi fik i hvert fald sådan et hoved der. Og det er faktisk nogen, man kan samle på. Prøv at se, jeg har en masse af dem her. Okay. Åh, nej. Der er en command block. Hvad skete der? Hvad? Så blev der stille. Nej, nu kommer der musik igen. Emil, må jeg lige sige noget? Ja. Faktisk i går, og det går nok til noget helt andet. Hov, så er vi færdige eller hvad? Så skal vi over til tekopperne. Teacups. Tog der teacups. Dem følger han også nok hen til. Hvor er de henne, Bobby? Ja, de er lige her. Emil, du skal følge efter Bobby. Ja, ja, prøv at se. Nå, men det er faktisk noget helt andet. Det er faktisk fordi, Emil, at jeg er ved at runde 9000 følgere på Instagram. Ej, kan jeg ikke sidde i den samme? Ej, Mikkel, der sker noget. Nå, men jeg er ved at runde, 9000 følgere på Instagram, Emil. Ja. Yeah. Ja, så... Tillykke. Mange tak, og hvis I derude ikke har fulgt mig nu, så må I meget gerne det. Hej, Emil. Hæ? Men ja, begge links står nede i beskrivelsen til Instagrams, og I kan bare gå derind og følge. Nå, det er så sødt af ham. Det er ham, der står og drejer os rundt. Ej, jeg tror, jeg hopper af igen. Det var sødt af ham. Ja, okay, jeg hopper også af igen. Thanks, man. Sådan der. Det var faktisk rigtig sødt af ham. Will you try? Så kan vi da også dreje rundt for ham, hvis det... Nej, okay, det vil han ikke. Det var da fint nok, så. Ja. Ja, okay. Hvad skal vi så nu, Emil? Skal vi bare sige farvel til ham, og så... Selv? No problem, skriver han. Han er rigtig flink.
Okay, hvad er der ellers, vi sådan kan prøve? Og man kan faktisk se på mappet, hvor de der forskellige hoveder er. Okay, vi kan se, Disney-slottet er i hvert fald i midten. Og hvor er vi henne lige nu? Jeg kan spørge ham, can you take us to Disney Castle? Sådan der, så kan vi spørge, om han kan tage os til Disney-slottet. Ikke også? Det er jo sådan det fedeste. Er det ikke det? Ja, det er helt klart det, jeg har ventet på at se, Mikkel. Han skrev, okay. Nice. Hey, hvem er det derovre? Rare Item Shop. Wow. Okay. Jeg har kun 41 mønter lige nu. Så ja, jeg har ikke det vildeste. Er det der Disney-slottet? Jeg har en stack og 44 mønter. No way. What? Det er cool. Hvad står der der? Press to play video. Nå, okay, der er et YouTube-link, sådan. Der står Wishes Fireworks Disney Show. Okay. Hvad er så kan man sætte sig i bænken her. Har I sat jer vågne hinanden? Det her, det er selve Disney Slottet. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kan herinde. Der er en trade-in mand her. Og så er der en coin shop. Så kan vi få lidt nice ting der. Og så er der en item shop, som Bobby er ikke med at kigge på. Goddag Bobby. Kan vi lige kigge i den også? Ej, hvor er det cool det her, Mikkel. Du kan ikke finde mig. Kan jeg ikke finde dig? Åh, vent, det er Pluto. What? Seriøst? Er Pluto der? Ja, han er. Kevin, hvad står der? Random item. Collect your daily random item here. Og jeg fik sådan... What? Jeg fik et svær. Okay, ikke dårligt. Lad os lige prøve at se her, om vi kan købe sådan et sæt tøj. Det kunne sådan set være ret cool. Det tror jeg ikke, vi kan. Dang it. dang it. Okay, ved du hvad, Emil? Jeg tænker lidt, at vi skal prøve at se, om vi kan finde os en forlystelse. Skal vi det? Jamen, det er det, han gerne vil tage os hen til. Nå, okay. Ja, så lad os da se, om han kan finde en til os. Er det her en? Peter Pan's Flight. Oj! Det lyder... Så skal vi til at flyve som Peter Pan. Ja, det ved jeg ikke, om vi skal, Emil. Men det kunne være ret nice, kunne det ikke det? Nøj, hvor cool. Ja, lige præcis. Okay, der var en vogn. Den tager han bare. Egoist, var Bobby? Så tager du rigtig den før også, var? Væk med dig, Bobby. Ja. Han flyver. Ej, hvad? Okay, det der, det er... Det er scary. Farvel. Han kan godt, Mikkel. Farvel. Han prøver at tage. Tag lidt kul. Tak. Åh, nu flyver du. Kom så, jeg vil også gerne have min. Der kom min vogn. Yes. Okay. Kom så, jeg vil også gerne flyve. Kom så, Mikkel. Okay, nu skal jeg også til at flyve. Okay, nu flyver jeg også. Hvad se. Oj, og så kommer der sådan en eller anden. Ej, Mikkel, man flyver jo. Ja. Det kan jeg også se. Nu kommer der bare sådan en melodi ind over. Jeg ved ikke, om vi kan høre det, men ja. Nå, men i hvert fald så håber vi, at jeg derude har, eller får en fantastisk god weekend. Den her, den kommer jo op på en fredag. Ja, den her, den kommer op på en fredag. Er der ikke mange af jer derude, som så har efterårsferie, ligesom vi har? Det har vi i hvert fald. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Lige præcis. Så må jo have en god ferie. Ja, det må I da. Men hvad? Ah, vi flyver, Emil. Åh, jeg kan se dig. Kan du se mig? Er det dig, der er derovre? Ja. Hej. Vi flyver, Emil. Og der er bare sådan noget støv over det hele. Okay, jamen meget vildt fund på. Altså, det må jeg da sige. Hey, Mikkel. Ja? Jeg har stadigvæk Haunted House Fastpass. Det vil altså sige, at jeg har billetter til det hjemsøgte hus. Seriøst? Ja. What? Okay. Er det noget, vi skal, eller er det noget, som I derude vil se en anden episode, eller et eller andet? Ja, det, altså Haunted House, det er sådan, I ved, hjemsøgt hus. Det er faktisk rimelig uhyggeligt.
Det er det faktisk. Jamen, og så, hey, I kan lade os prøve. Og der skulle vist være lavet nogle opdateringer derinde. Og der kan... Peter Pan er der lige der, Emil. Hvad? Det var han. Jeg så ham ikke. Trættes for dig. Men ja, I kan da skrive ned i kommentarfeltet, om I nogensinde har været i Disneyland, fordi det har mig og Emil ikke. Vi har kun været i Disneyland i Minecraft, så det er sådan... Vi ved ikke, hvordan det ser ud i virkeligheden. Men det kan da være, at det ligner sådan meget godt. Hvis I også kigger på det kort her. Kunne det så godt ligne lidt? Det ved jeg faktisk ikke overhovedet, men ja. Åh, nu ryger vi opad. Emil, er I færdige deroppe? Ej, tusind tak skal du have. Smider han bare noget til dig? Hej Mikkel. Så. Goddag. Altså Emil, det var noget du selv fik det der. Det var ikke noget han smed til dig jo. Nej, nej, jo, han smed den der drik til mig. Nå, en drik? What? Thank you, Bobby. You are very kind. Og sådan noget. Hvad er der herinde? Pin trading. Okidokie. Hej, jeg snyder bare. Ja, det gik jo meget godt. Hvad gør det her ude på? Hey Emil, jeg har det. Vi sætter Bobby på en. Og så smutter vi, okay? Ja, ja, ja. Bobby. Nej. Ej. Ej. Det gjorde du ikke. Nej. Tag alt hvad jeg ejer, Mikkel. Okay, jamen så smutter jeg. Vi ses, Emil. Bobby, du. Jeg har en god på en. Sådan der. Ha? Skal jeg smutte? Ja. Farvel, Emil. Farvel, Mikkel. Farvel, Bobby. Det var rigtig sødt af dig. Og sådan noget. Nå, men hvis I er derude, godt kunne tænke jer at se, at vi besøger det hjemmesøgte hus i endnu en video måske, så må I faktisk meget gerne smide en like på den her video. Og så skriv ned i kommentarfeltet, om I har været i Disneyland. Ja, gør det. What? Man kan købe pokeballs. Kan man det? Men det kan vi jo også godt se på en anden episode, hvis det er. Men i hvert fald, hvis du derude godt kunne tænke dig at blive nævnt i en af vores andre videoer, ligesom Jonas Dam Olsen gjorde i den her video, så skal du sådan set bare subscribe på vores kanal, og du kan subscribe til begge kanaler lige her. Og så kan du se en af vores andre gode videoer, den kan du se lige her. Yeah. Og så husk at være ordentlig mod hinanden derude. Hej hej. Hej hej.